Ej, nye, hvordan er det, du ligger? Med dine ben og din mave og alt det her fedt. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her vlog. Og hjertelig velkommen til mit liv og min hue og alt muligt. Klokken den er 12, eller sådan noget. Hvad er klokken? Ja, den er ikke 12. Den er 3 minutter over 12. Wow, jeg er god. Og i dag der har mig og mor været i Kvickly med flasker. Det er det, der er sket indtil videre i mit liv. Jeg stod egentlig sygt tidligt op, fordi min mor vækkede mig mega tidligt. Hey, Mansi, lad være! Han bider hende i halen. Nej, må ikke. Jeg skal finde i dag med Mathilde. Yay! Og vi skal i biografen bagefter, og vi skal sove sammen, og vi skal hygge os. Og jeg tænker, at det er ret sjovt, fordi Mathilde er ret god til fitness, og jeg er faktisk ikke så god. Eller jeg er sådan lidt en, jeg er sådan, og jeg synes bare, det kunne være sjovt at tage jer med, eller sådan, og nu har jeg hende med, så kan hun filme. Og det er sådan lidt mærkeligt med mor. Vi har selv snakket om, at det kunne være sygt sjovt, hvis I ligesom skulle se, hvordan det foregik. Men hvad laver du, mens jeg... Altså, de her kan ikke også. De var ved at ødelægge hele hytten lige før, hvor de faldt ned i hinanden og ødelagde nogle modder, eller sådan. Prøv at se, hvis han skubber den der ned. Hvad skal han derop? Jeg ved ikke. Nej. Han ved det heller ikke selv, han har hjerne til det. Nej, det har han ikke. Han går der bare. Jeg fik opgørelse på Kenya i går. Og der er sådan 330 eller sådan noget, der har doneret. Det er mega fedt og mega vildt. Så det er jo 330 piger, som kan få et bind og kan få seksuel undervisning og sådan noget. Så det, jeg har mega optog over det. Tusind mange tak for det. Men hallo, lad os lige gøre mere ved det. Lad os lige få indsamlingen til at blive endnu større. Og det kan du gøre ved at, hvad hedder det, sende en sms til 1231, så du donerer du automatisk 18 kroner, og så er der et bestemt nummer, alt er linket ned i beskrivelsesboksen, så kan du se, hvordan... 1231. Kan man skrive noget? Nej, det mener jeg ikke. Det er næsten sikker, hvad du ikke skal. 1231. Og så donerer du et bind til 18 kroner. Mega smart. Godt, momse. Og så kan man donere på MobilePay også 18 kroner. Og jeg har fået rigtig mange spørgsmål på, om man ikke kan donere mere end det, og det kan man godt. Man skal bare gøre det flere gange, sælge flere sms'er, eller ja, sælge flere gange på MobilePay. Men info står nede i beskrivelsesboksen, ellers er der video på min main channel, og I kan finde information en masse steder. Man skal skrive. Hvad? Man skal skrive, jeg kan ikke bare sende 12 minutter. Så skriv bind. Er det, så skriv? Ja. Hej venner. Mig og Mathilde, vi er lige kommet ind i fitness, og jeg har virkelig en bumse i panden. Vi skal op og træne, jeg har aldrig været i det her fitnesscenter før, det er sygt stort. Så det er sygt optur. Glæder mig til at se, hvad det er for noget. Hey, jeg har hængelås med i dag, og jeg kan koden. Sidste gang kunne jeg bare overhovedet ikke koden, men jeg kan den i dag. Ja, men nu har jeg købt en ny hængelås og lavet en ny kode. Så du kan have koden. Vi har fået et rum selv. Yes. Yeah. Ja. Yeah. Vi skal lave... Mathilde er sygt rød i hovedet. Det bliver jeg faktisk ikke, når du har set til mig. Mathilde er min fitnessinstruktør. Ja, jeg er uddannet. Max. Fitnessinstruktør. Nå, nu skal vi sidde her og hygge. Men skal vi sidde over for hinanden? Vi skal ikke hygge, undskyld. Det hele okay. Jeg har faktisk aldrig nogensinde været i sådan et rum her alene. Jeg har kun været her, når jeg har lavet yoga. Sjovt. Og det bliver ved. Nu skal vi også have bolde. Og store bolde. Ej, det bliver sjovt det her, venner. Leder jeg jer. Hvad er det? Det er sådan min... Man skal holde balancen på. Nej, det synes jeg gør sådan her. Så. Det er fucking hårdt. Og så skal vi stille arme, og så sådan her. Okay, shit. Det er fucking hårdt. Fordi hey, skal vi lave den der video, jeg taggede dig? Jeg så den ikke. Så du den ikke? Jeg så kun, at de så mega strong ud. Hvis de var sygt stærke, så var jeg sådan, det er ikke os. Bommelommen! Ja, okay. Er klar? Ja, 1, 2, 3. Med det. Nu skal vi finde sådan en dims, vi kan hænge i. Nå ja.
Så var man stærk. Hvad? Hovsa. Mathilde kan ikke videre det her, så jeg føler mig sygt god. Du gør det. Du skal gøre det hårdere. Gør det hårdere. Nej, du skal svinge dig op. Det er det, der er hårdt. Ja, så ned. Og helt længere op. Sving dig længere op. Sving dig længere op. Prøv at komme længere ned. Hej! Hej Mojo! Hallo! Hallo! Nå. Han er ligeglad. Jeg er udenfor, jeg er hjemme med Niels. Der er sygt godt vejr, det er mega fedt. Jeg skal være sammen med Sille i dag. Super nice. Jeg vil bare lige sige godmorgen. Niels han sidder med sine klassekammerater derinde og laver sådan noget studiedag. Hvor de skal... Jeg ved ikke. De har sådan noget erhvervscase. Som man har på gymnasiet, men jeg vil lige gå herud, så jeg heller ikke forstyrrer dem. Jeg har lige snakket med min manager Martin. M&M har jeg spurgt, om jeg må kalde ham, fordi han hedder manager Martin. Så det var meget sjovt. Fordi at vi jo skal til Kenya lige om lidt, så vi har 1000 ting, vi skal forberede. Og jeg fik blodprøver i går, fordi jeg skal vide min blodtype. Og alverdens ting, altså jeg. Så det bliver noget af en tur. Vi glæder os helt vildt. Vi snakker bare super meget om alle de der kakelakker, som nok er dernede. Jeg hedder ikke kakelakker. Forfærdeligt. Men yes. Ej, hvor er der lækkert vejr. Nå jo, så sagt jeg, at jeg er sammen med Sille i dag. Så med hende, det bliver mega fedt. Man bliver mega glad i løbet af, at der er så godt vejr. Så det her er mega optur over. Mega fedt. Nej, Martin, vi har snakket om min tur, fordi jeg nubber jo snart på turen nu her. Og, eller nu her, den starter i maj. Slut april. Maj. Jeg kan ikke helt huske det. Det bliver i hvert fald fucking nice. Start maj starter den, mener jeg det er. Hvorfor jeg ikke styrer på min egen tur? Der er mange ting lige nu, venner. Men i hvert fald, så skal I huske, at I kan gå ind og købe billetter. Der vil være links nedenunder, eller en video her i kortet, hvor der er en mulig info om det. Der er også et billede på Instagram, som jeg har lagt op, hvor jeg kommer til de forskellige byer og sådan noget. Jeg kommer til Aarhus, Aalborg, København, Odense og Vejle. Og det bliver mega nice. Jeg glæder mig sygt meget, mand. Jeg håber sygt meget, vi ses. Det bliver fedt. Nu skal jeg lige have noget C eller D eller A-vitamin. Jeg ved ikke, hvad for en af dem det er. Men det skal jeg lige have alt det her sol. Seriøsitet er en ting. Vi har lige set fjeder, og det skal I ikke kunne kigge på. Men det er sådan en YouTube-ting. Det er en ting, der er på YouTube. Og Emil har lige spyttet vand ud over sin computer, så kan du fandme lære det, mand. Har de gjort noget, Niels? Der står stadigvæk jeg. Hvorfor de er det? Sgu da ikke. De turde sgu ikke gøre. Wow, forstår. Det skulle I godt nok heller ikke gøre. De gør det sådan, ved hinanden i klassen. Så står der pik og patter på Niels' Facebook. Hele tiden. Det er Emils skyld. Kan I huske Emil? Emil har været med i en video. Hvor han også skal udtrykke, hvad han godt kunne lide pik og hvad? Det har du da. Du kan da i hvert fald rigtig godt lide sådan... Et par store bryster. Ej, vi skal lige finde den. Hvad er en ideel kvindekrop? Nogle store bryster. Og en dejlig linse. Det er rigtigt. Sådan der, så gør du sådan der. Og Niels, jeg kan se, Niels han er med, så kigger jeg. Og når jeg kan se, at du har en sjov thumbnail. Thumbnail. Emil. Og Emil er i gang igen. Bare lige på en What? Det har jeg i hvert fald ikke hørt noget om, jeg var nok den, der skulle høre det først. Okay venner, I sidder lige lidt skævt. Ej nu, kan man ikke lige gøre et eller andet ved den her sol? Hjælp det lidt. Nå, jeg sidder lige nu i bilen og venter på Sille. Jeg er ude ved Silles skole. Og herude var det super svært at komme ud, fordi at der er super mange sådan dobbelte svingbaner og sådan noget. Shit, mand. Det kræver virkelig, at man holder tungen i munden. Og lige sådan, som man tænker, okay, jeg har styr på det her shit med at køre, så bliver man bare udfordret. Det er meget vildt. Men sådan er det jo. Jeg har også kun kørt i halvanden uge. Eller hvad? Snart 2 uger har jeg haft kørekort. Woo! I morgen har jeg haft kørekort i 2 uger. Fedt. Men ja, jeg venter på Sille. Vi skal et eller andet hyggeligt. Vejret er konge, så vi skal helt sikkert ud og nyde vejret lidt. Jeg vil rigtig gerne, flyve med dronen. Der sidder nogen, en gymnasieklasse, sådan
lige foran mig og kigger helt vildt meget på mig, fordi de kan se, at jeg snakker til jer. I står sådan i mit vindue. Vi skulle flyve med dronetøjer, fordi der er simpelthen så godt vejr, at andet ville være super dumt. Faktisk, bilen den er tændt. Hvorfor den er tændt? Det er egentlig åndssvagt, at den er tændt. Gør det sådan her. Og mig og Sille, vi ser hinanden sådan ret sjældent, og vi er bare sådan så gode veninder. Og jeg elsker, når vi er sammen, fordi vi har det altid så mega grinerne sammen. Men jeg vil gøre, hvad jeg kan for ligesom at tage jer med. Det bliver mega nice. Yes, jeg glæder mig. Ej, jeg skal faktisk fortælle jer en mega sjov historie. I går, ikke også? jeg håber virkelig, det kommer til at ske mere. Men i går, ikke også, der var jeg ude at køre. Jeg er ude at køre, og så ser jeg mit bagspejl. Ham der bagved, altså du ved, heldigvis var det ikke en mand, jeg kendte, eller sådan, men sådan en rigtig businessman, grown up-ish, var sådan, så sad han sådan bag sin bil, jeg kunne se her, jeg var den eneste, der kunne se det i bilen, Nils og Jule var også med. Så sad han bare for vildt, og et pillet næs, og spiste wow, okay, det ved jeg godt, det kommer alle til, og det gør alle og sådan noget, det er meget fint. Men det var bare det der med at se en meget voksen mand sidde og gøre det i sin bil. Han sad bare alene, du ved, så var grædet. Ej, man, fuck, det var sjovt, det var virkelig sjovt. Nej, nej, nej. Og jeg tror helt sikkert, at man skulle have været der, men forestil jer det. Jeg kigger her for at orientere mig, jeg kigger derop, og så sidder der bare en af voldgraver, altså. Men ja, sygt sjovt. I hvert fald så er jeg så venter jeg på Sille nu, og jeg skal fortælle hende den historie. Hun kommer også til at synes, at det er mega grineren. Tror jeg. Måske er det bare mig. Altså, måske er det bare mig, der synes, det er mega sjovt, og jeg er alene om det. Jeg ved det ikke. Så vender vi lige ud at køre. Sille, hun filmer. Vi er på vej ned til et sted, som... ej, det er dernede, Sille. Ja. Hvor vi kan filme lidt med dronen, som er ud over Limfjorden. Som er sådan en fjord, vi har her. Sille, vi skal lige finde ud af, hvor vi skal hen. Ja. Det er første gang, det er første gang i dag, Sille, hun kører med mig. Og der er voldt godt vejr, solen den går ned sådan lige om lidt, og det kan vi når det nu, fordi nu er vi tæt på. Nu kan se det, yes. Hvad? Det er næste gang, det er der, ikke? Jo. Så vi skal lige ned og filme lidt over vandet og få nogle gode shots til vloggen. Ja, yes. Hvad skal ham der? Seriøst, mennesker, jeg lover jer, at når nu man så begynder at køre bil, også, går det op for en, hvor åndssvage andre mennesker er. Så vent, nej. Skal jeg blive her? Nej, ikke endnu. Næste gang. Så når vi skal flyve med drone. Jeg har set Møka, Maja, Markus og Martinas. Jeg nægte så god, at norsk. Jeg snakker dansk. Normalt. Jeg nikker, sagde jeg. Men når vi skal flyve med den her råne. Det bliver jævlig bra. Og this is not that. This, they are not jeg kan se, hvad går. Vi går herover. Where? Det er jævlig bra. Jamen for helvede, der er fucking meget lort dem ud her. Jeg går, hvis jeg går langt over. Jævle. For helvede! Fuck, hvor nærmer mig til. Ej, fuck, der er ekko her. I don't like it. Går herud over, det er så sødt og fint. Så sødt og fint. Jævle fint. Kom nu. Shut up. Kom så. Shut up. Det hedder, hold din chef, der er lige helvede. Skal vi ud? Skal vi den her? Skal vi til højre? Ja, vi har glemt billedet i grunden! Så nu kører vi hjem. Solen den er så god lige nu, så vi bliver simpelthen ned til at have den. Måske skal vi gå den vej? Højre, ja, når du kommer ned på enden. Okay. Jeg var så dum, Christine.
vej tilbage. Vi har fløjet med dronen. Der er virkelig koldt. Kan I se, hvor pænt det var? Jeg lavede lige en lille timelapse. Fordi da solen er ved at gå ned, og vi nåede det. Oh my god. Det var virkelig godt. Okay, nu skal jeg styre på den her drone, du sætter der bare ind. Okay, jeg er sygt ved. Jeg kan ikke lige gøre alt noget. Hvad er det der? Det er det. Jeg ikke ved. Jeg ikke ved. Tilly, det falder ikke ned. Jeg er bare virkelig hvid, venner. Ja, det var det faktisk sygt meget. Det var virkelig godt. Wow, okay, den falder ikke ned, og den kan klare det der. Det kan den snart, tror jeg. Jeg har fornemmelsen. Kan du fornemmelsen, den falder ned? Ja. Jeg kan ikke kan det. Sille, der sker ikke noget. Vi er på hjem til Sille. Wow, I er nedadvendte mand. Vi skal hjem, og jeg har lige drukket en vaccine. Jeg har lige drukket cola. Okay, jeg har lige drukket cholera, inden vi tog afsted. Det var træls, at jeg ikke filmede dem. Det var fordi, vi havde mega stress, fordi vi skulle have solen. Fordi det er jo en vaccine, som at jeg skal tage ind. Jeg skal til Kenya. Fordi der kan man få cholera. Det er fucking nøren. Så jeg har lige taget sådan. Hvad var det? Det der menneske, hvad kører det på? Kører det på skateboard? Jeg skulle sige det ser man filme aldrig mere. Nej, jeg gad sygt godt at lære at stå på skateboard, faktisk. Bare du der, hvis jeg siger, må jeg lære det? Må jeg lære det? Jeg kan ikke finde ud af det, man kan låne det. Hvor gammel er han? Er han ikke ret gammel? Det var han ikke det. Ej, der var dejligt varme. Jeg har lige taget varme i dit sæde. Det er lækkert. Hvem er det, kender vi? Nej. Vennerne, jeg tror, at jeg, der næste år til Guldtuben skal være en til, der hedder årets dårligste til at afslutte sine videoer. Det er mig. Fordi i går, der kommer vi hjem, og vi ender med at bare ligge i sengen. Og vi laver seriøst ikke andet resten af dagen. Vi kom hjem først sådan klokken 7 eller sådan noget. Og så var vi mega trætte af, at vi faldt allerede i seng. Vi faldt allerede i seng. Sådan klokken 10. Og så vi noget fjernsyn, og Sille lavede lektier og sådan noget. Så der skete ikke så meget. Men jeg håber, at det er okay. Altså, det er, jeg forstår ikke godt, hvis I ikke tror på mig, men det gjorde der vildt ikke. Det ved jeg godt. Men der skete ikke så meget i går, men jeg tror, jeg har slået vloggen sammen med dagen inden vloggen. Agtig. Ja. Men det er meget hygge. Tak fordi I så med. Jeg er super glad for, og så er det ikke altid at sige, at vi selvfølgelig ses meget igen. Ha' det fedt. Hej.